Det er rigtig mange ting. Først og fremmest så er det jo legen med bolden, som jeg synes er super sjovt. Så er det det at have nogle gode holdkammerater, have noget masser af socialt, og have sådan nogle fælles mål, man sætter sig som hold, som man arbejder hen imod. Det synes jeg er super fedt, at så opnå de her mål sammen. Det er fedt sagt, så er det en verden, man har været i, siden man startede til fodbold som 6-årig, og har været i den her professionelle verden siden 14 år. Så det er klart, at det er en verden, jeg håber, jeg kan holde fat i på en eller anden måde. Om det så bliver som træner eller med en anden vinkel på, det ved jeg ikke. Men det er absolut noget, jeg vil. Jeg synes, det man får igennem fodbolden, både på banen og også ude på banen, det giver mig utrolig meget. Det er noget, man kan bruge andre steder i livet. Lige nu så tror jeg bare lige, at jeg skal finde mig selv. Det er klart, det at skulle stoppe sin karriere på topplan efter 15-16 år, det er selvfølgelig mærkeligt. Så jeg tror, jeg har brug for lige at finde fodfæste i mit nye liv, min nye hverdag. Og så må jeg se, hvad overskuddet siger, når vi når til efteråret. Det er rigtigt. Held og lykke i dag. Det er din næstsidste kamp. Ja, det er det. Ja. Og det er den sidste vigtige kamp. Ja, det er det. Ja. Held og lykke, Marlene. Mange tak, og tak for nu. Selv tak. Oh my, I didn't know what I need. Oh my, I didn't know what I need. But if I hold on tight, would you take care of all that I need? Oh Lord, I'm a getting ready. Oh my, I didn't know how hard it would be. Oh my, I didn't know how hard. But if I hold on tight, would you take care of all that I know? Oh Lord, I'm getting ready. It will be way behind. Good time. Don't let us get down. Still on the phone with me. Hey, hey, hey. We have a good time. Hold it for me, good time.
Malene, ja. Tillykke. Det var jo den næste kamp, men den sidste vigtigste kamp. Ja. Malene, kan du ikke kort beskrive første halvleg? Jo, den første halvleg bliver en lille smule rodet fra vores side af. Vi får ikke etableret vores spil ordentligt, som vi gerne ville, og det bliver lidt for meget med hurtige lange bolde. Det får vi justeret her i halvlegen, og jeg synes, vores anden halvleg er rigtig fin. Hvad havde du nu at lave i anden halvleg? Jeg havde noget at lave, men det var vores egen skyld, det gang vi havde. Jeg synes, vi står rigtig fint på banen, og jeg synes, vores offensive spillere spiller noget rigtig fint kombinationsfodbold. Kommer frem til mange fine chancer. Det var en god følelse af den her leg. Hvad vil du sige til den her sidste kamp ganske over? Nej, men der er ikke så meget at sige. Nu står vi med pokalen, og det er det fedeste. Altså, vi har kæmpet for det her hele sæsonen, og det har været en af vores målsætninger. Nu har vi opnået det, og det skal vi bare fejre i aften. Smadret godt. Rigtig stort tillykke. Ja, tak skal du have. Tak.